Vores opgave, vi fik stillet, den gik ud på, at vi ud fra Bjarke Engels Big skulle lave et produkt. Helt fra start af skulle vi finde inspirationsmateriale ud fra 3 bygninger. Så skulle vi finde ud af, hvad der inspirerede os, hvilken stemning der var i bygningerne, som tændte os. Så skulle vi videreformidle det til tegninger, og til sidst skulle vi lave et produkt, som vi har syet op. I opgaven der startede jeg med at finde 3 bygninger, som jeg synes, jeg fandt mest interessant. Jeg fandt en bygning eller en bygningskomposition, der hed Urban Rigger Containers, som er nogle containers, som er blevet lavet om til boliger. Så har jeg fundet Amager Skibakke, og til sidst så valgte jeg noget, der hedder St. Petersburg Pier, som ikke er blevet lavet, men som der er blevet lavet rigtig mange tegninger ud fra. Og ud fra hver af de her bygninger, der har jeg fundet inspirationsmateriale, og jeg har fundet ud af, hvilken essens af den her bygning tænder mig mest. Hvad kunne jeg godt tænke mig? Er det linjerne? Er det farverne? Er det de personer, der bor der? Når jeg starter med sådan et projekt, så finder jeg ud af, hvilken bygning og hvordan den her bygning inspirerer mig. Så jeg har fundet farver, udklip fra magasiner. Jeg har lavet farveprøver, jeg har lavet materialeprøver. Jeg har syet plastik og filt sammen. Jeg har prøvet at opstille kontraster. Alt sammen samlet inden for en bygning. Så jeg får ikke kun min ene følelse, men hvad hele bygningen bygger på for mig. Så når folk kigger i den her skitsebog, så er det vigtigt for mig, at de får den følelse, jeg har, når jeg skal lave produktet. Så jeg prøver ligesom at tage dem igennem den her proces af, hvor jeg startede, hvad startede med at inspirere mig, og hvad sluttede jeg med. Jeg har sat meget fokus på linjerne, på hvordan for eksempel containerne er bygget op, eller hvordan Amager Bakke laver en rund cirkel, hvordan kan jeg bruge det på et menneske. Jeg har prøvet at få så meget forskellig struktur ind i bogen, så der ikke kun er helt fladt papir. Det er vigtigt for mig, at når man sidder og kigger min skitsebog, at den kommer ud, og den ikke ligger fladt. At det ikke bare er en papir, du ligger og kigger på, men du kan mærke, at det er mine tanker og mine overvejelser, som kommer op i dit ansigt. Fordi alle laver forskellige tolkninger af, hvilken inspiration, eller hvad man får ud af det, og det er vildt vigtigt, og det er meget vigtigt, synes jeg, at lægge vægt på, at alle tolkninger er forskellige, og der er ikke nogen korrekte eller nogen forkerte. Til sidst så skulle vi finde ud af, hvilken bygning vi gerne ville arbejde videre med, efter vi havde lavet den her skitsebog. Og jeg valgte Urban Rigger. Og den valgte jeg på grund af den type, der bor der. Den type, tror jeg, er et friskt, ungt menneske. Og jeg tror, at det er en type, som ikke vil vælges for, men gerne vil vælge selv. Og generelt farverne og følelsen af at være ude ved vandet med den her helt rå metal hele døgnet rundt. I den sektion af bogen, der har jeg arbejdet meget med, at farver skal springe i ansigtet på en. For de her container er bygget op med mange forskellige farver. Der er orange, der er grøn, der er rød, der er gul og der er blå. Så når man går igennem bogen, så skal man kunne mærke, hvordan at farverne ligesom er det første, du møder. Jeg har lagt vægt på, at kjolerne, den kjole, som jeg endte med at lave, er lavet ud fra præcis den her sektion af bogen. Jeg har skitseret mange skitser, mange forskellige, men jeg har ud fra den model, jeg har endt op med at opsy mit produkt, det er formen og farverne. Jeg arbejder meget med rød, hvid og blå. Og så den her sådan bombastiske
og sådan alligevel lignende kjole. Det er næsten en form for skjold. Og det er også sådan, jeg forestiller mig, at det er at sidde i en container. Du føler dig beskyttet, og det er det samme med kjolen. Den har de her lange linjer, og den er meget iøjnefaldende. Og det er det, jeg har fået ud af Urban Rigger. Det er, at bygningerne er iøjnefaldende. Kunne jeg få essensen ud af de her sider i mit færdige produkt? Jeg er meget spændt over at se, om mit inspirationsmateriale kunne ende op med det produkt, jeg havde forestillet mig. Og jeg synes, det ramte utrolig godt i forhold til, hvad jeg havde regnet med, men den er noget helt andet end selve essensen. Den er blevet meget mere feminin, end jeg havde regnet med. Jeg tror faktisk, at det produkt, jeg har lavet her, er det produkt, jeg er allermest glad for. Fordi jeg fik lov til at skyle lidt mere ud, end de forrige opgaver. Jeg har kunnet arbejde lidt mere frit, og jeg er meget til de lidt store, bombastiske ting, og det har været svært at sammenkoble måske nogle af de forrige opgaver, så den her kjole er jeg rigtig glad for, fordi den fik lov til at være, som den er. Stor og vild. Men samtidig ud for min mening er den klar til hverdagsbrug. Jeg bruger den selv til hverdag. Det er jo en smagsag, kan man sige. Men jeg er faktisk rigtig glad for det endelige produkt. Jeg synes, den er meget vellykket i forhold til, hvad der kunne være sket.